Hos Rønslev er man direktør for eget skrivebord, men det betyder ikke, at fællesskabet er nedprioriteret. Hos Rønslev er foreningslivets fællesskab en stor inspiration, men hvorfor? Jeg har tilbragt utrolig mange timer i det her klubhus og på de fodboldbaner, som ligger lige herude. Jeg har både været spiller og træner, holdleder og sponsor. Jeg har været med i bestyrelsen, og jeg har skrevet kampprogrammer til førsteholdskampe. Og jeg har været en del af den her forening, som det er. Og det tror jeg har været med til at forme mig rigtig meget. I den måde, jeg tænker på, og den måde, jeg ser fællesskaber på. Og i sidste ende også den måde, som jeg ser et fællesskab som en virksomhed på. Og sådan et foreningsliv, det handler jo i virkeligheden om, at man er nogle mennesker, der har en fælles interesse. Så mødes om den, og så bliver vi enige om at tage ens trøjer på, og så er der nogle opgaver, der skal fordeles. Og det gør man så. Det er jo kun medlemmerne, der er der til at udføre de opgaver. Det er jo ikke kommercielt i en forening. Foreningen skal ikke tjene penge, foreningen skal bare hvile i sig selv. Så medlemmerne, jamen, de betaler de udgifter, der er, og så deles de om opgaverne. Du har været 4 uger her i Rønslev og kommer fra et større ingeniørfirma. Hvad er så din første umiddelbare, hvad ser du som din største umiddelbare forskel? Jeg synes, den største forskel, eller noget af det, man lægger mærke til allerede helt fra starten af, det er, at der er meget kort fra idé til handling, eller fra idé til afvikling. Også det er både fagligt, men også på det sociale. At hvis man som medarbejder får en idé, eller noget, man gerne vil have ændret, så er der meget kort til, at det så bliver implementeret. Og hvis man kommer med en idé om et eller andet, så er svaret ja. Og føler man så et større ansvar for fællesskabet? Ja, det synes jeg, man gør. Eller det gør man. For når du selv kommer med ideen og får ja, så tænker man, okay, jamen så skal jeg også så bærer jeg selv ansvaret for at få det rullet ud, og det bliver godt og implementeret. Og få de andre kollegaer med på ideen, kan det også være, hvis det er noget socialt. Nogle gange så tænker jeg lidt, at jeg ikke er direktør for Rønslev APS, men formand for Rønslev IF. Fordi jeg ved godt, de mennesker, der er i Rønslev, det er folk, der er ansat og får løn for det. Men på sin vis er vi jo også bare nogle mennesker, som er mødes omkring den fælles interesse, der hedder ingeniørarbejde. Og så har vi også nogle praktiske opgaver, der skal løses ud over det. Der er nogle opgaver omkring økonomi, og der er nogle omkring IT og mange andre praktiske opgaver. For eksempel så har vi jo, vi skal have noget at spise hver dag, vi får frokost udefra. Men der skal gøres lidt omkring det, der skal stilles frem, og der skal dækkes bord, og der skal ryddes op igen. Det har vi ikke ansat en piccoline til, men det skiftes vi til at gøre. Så er 2, der står for det hver uge. Hvis man giver sig til at regne lidt på det, så er det jo nærmest en økonomisk katastrofe at bruge cirka for 1000 kroner i ingeniørtimer hver dag på det. Det bliver til måske 200.000 kroner om året. Det kan jo så absolut ikke betale sig sådan upfront, men i et langløb, så håber jeg, at det kan betale sig ved, at det gør noget godt for fællesskabet. Omkring IT-opgaven, som også skal løses, der har vi et rigtig fint eksempel på, hvordan det her med, at man byder ind i fællesskabet, det fungerer. Vi har en rigtig dygtig konstruktionsingeniør, der hedder Per. Det er klart, at hans primære opgave, det er at være konstruktionsingeniør og regne på nogle bærende konstruktioner og få lavet nogle tegninger. Men derudover så er Per rigtig dygtig til IT, og han har egentlig selv budt ind i den opgave, at han gerne vil sørge for, at vores computer er kørende, og når vi får nye medarbejdere, det er ham, der sætter computer op og så videre. Så det fungerer jo rigtig godt. Per nyder den opgave, og vi har brug for, at den bliver løst. Så det er et perfekt eksempel på, hvordan man løfter i flok. Også omkring, når vi skal afholde nogle arrangementer, og når vi skal lave nogle hyggelige ting på kontoret, så er der heldigvis også mange, der byder ind i fællesskabet. Blandt andet har vi set det omkring vores
juleklip i dag, som er arrangeret af 2 medarbejdere, som har været i firmaet i et halvt år, som tog initiativ til det. Det er ikke en tradition, vi før har haft, men det er sådan en ny tradition. Og det synes jeg bare er super fedt, når der er nogen, der byder ind med noget til fællesskabet. Og er det her fællesskab og vision for Rønslev, er det noget, der har haft indflydelse på dit privatliv, eller det kun er 4 uger, men nogle små nuancer? Ja, det vil jeg sige, det har. Jeg har været her i 4 uger indtil videre, men jeg synes godt, jeg kan mærke en forskel. Det er i hvert fald en mental forskel. Det har slået mig, at jeg nogle dage har lavet computeren stå på arbejde, og der har jeg kunne mærke en forskel derhjemme mentalt, at så det mærkes anderledes, end når den står i tasken derhjemme. Rønslev er jo ikke en forening, det er jo en erhvervsvirksomhed. Og som erhvervsvirksomhed, så skal man tjene nogle penge for at have en berettigelse. Og det gør vi også. Vi kan se, at når vi sammenligner os med andre ingeniørfirmaer, så ligger vi i den bedre halvdel i forhold til at tjene penge. Det er ikke sådan, at vi har fundet et guldæg i det her med at tænke som en forening og have et godt fællesskab. Men det er i hvert fald heller ikke sådan, at vi bliver fattigere af det. Og jeg er bare sikker på, at vi har det sjovere på den måde.